Vi har valgt amfetamin, eller hyppigere kaldt speed. Så hør godt efter. Det er brugt som lægemiddel siden 1927. Dengang brugte man det til behandling af astma og forkølelse. I Texas har der været en undersøgelse i perioden 2000 til 2003 omkring indlæggelse af amfetaminmisbrugere. Det viser, at der er en forhøjet risiko for blodprop i hjertet på op til 61%. Undersøgelsen vedrører aldersgruppen 16 til 41-årige. I 2002 viste en undersøgelse fra Muld Rapport, at 9% af alle unge mellem 16 og 20 havde prøvet amfetamin. Amfetamin indtages ved tabletter eller kapsler, men hyppigere også ved sniffning eller indsprøjtning. Amfetamins kemiske opbygning ligner de stimulanser, som kroppen selv opbygger. At være besiddelse af amfetamin, derfor handles stoffet illegalt. Amfetamin behandles ved hjælp af en masse søvn for at få stoffet ud af kroppen, eller i nogle tilfælde beroligende medicin. Virkningen træder i kraft efter 2 minutter ved indtagen af sniffning, og mellem 20 minutter og 3 timer ved spisning af stoffet. Dog holder stoffet længere tid i kroppen, hvis man spiser det. Det øgede energiniveau kan gøre brugeren mere idérig og hæve selvtillid. Man kan også blive mere snaksalig, men ofte mere aggressiv, ophidset og fjendtlig. Blodtryk, puls og kropstemperatur øges. Det vil sige, at man ofte sveder mere. Efter rosen kommer en nedtur, hvor brugeren kan føle sig træt og trist og nogle gange paranoid. Stoffet påvirker centralnervesystemet, så det går ind og øger aktiviteten i hjernen. Og derigennem kan få brugeren til at føle sig vågen og energisk. Praktisk betyder det, at man er i stand til at opnå et højere energiniveau. Det gør en i stand til at være på i timevis, f.eks. at danse eller at være på til et selskab. Fysisk kortsigtede effekter. Hyperaktivitet, hovedpine, øget sexlyst og øget fysisk styrke. Langsigtede effekter. Hjerteproblemer, falden, nyre- og lungefunktion, vægttab. Psykisk kortsigtede effekter. Øget selvtillid og kraftig øget aggressivitet. Psykiske langsigtede effekter. Selvmordstanker, depression og paranoid. Slags vin her, ikke? Det er en italiener. Tenuto San Antonio. Det er en utrolig kompleks vin, det her, ikke? Der er mange små nuancer i. Blandt andet tobak, og der er noget streger, benstreger, vanilje. Tobak? Ja. Fås den også i hvid? Hey! Hvor fanden er det der? I did tonight, those will be the best memories.